Hallihalloisi. Tja, es war Lorenz Ruskin hier, eller mehrere hier von Amsterdam. Så lige her efter jeg lavede en film lige før og tænkte på, at jeg lige ville fortælle lidt mere. Der er nogle ting, der ligesom et eller andet sted har foregået i mit liv, fordi der er sket mange interessante og lidt turbulente ting og sådan noget hen over den sidste stykke tid, ikke? Og en af de, man kan sige, større ting, der er sket for mig, det er, at jeg føler igen, at jeg er et eller andet sted alene, hvilket jeg mener er en rigtig dejlig ting. Alene skal ikke forveksles med ensom. Men jeg er igen alene på min vej, hvor jeg føler, at jeg måske hen over det seneste stykke tid på et eller andet plan har lænet mig lidt op af mennesker og følt lidt, at jeg gik på samme vej med nogle folk, og så underbevidst lidt lod nogle ting i mit liv være op til andre mennesker. Og det er også noget, jeg har været bevidst omkring til tider. Men det er først noget, jeg sådan virkelig blev bevidst om, efter at jeg på en eller anden måde... Jeg indså det først, efter jeg... Kan man sige et eller andet sted... Jeg vil ikke sige kottet båndet til nogle mennesker. Fordi jeg har... De mennesker er stadig i mit liv. Men jeg har fundet ud af for mig, at jeg gider ikke at pleje nogen forhold i mit liv længere. Og et eller andet sted, så gider jeg slet ikke det der med forhold længere. Fordi når alt kommer til alt, så er jeg bare i en oplevelse med nogle forskellige individer eller nogle forskellige mennesker. Og i den oplevelse vil jeg bare være mig selv og lade dem være sig. Så gider jeg ikke have, at den her interaktion skal leve op til et eller andet, hvad det tidligere har været, eller hvad skal man sige. Fordi jeg mener, der er et eller andet forbindelse til mennesker hele tiden, og den vil hele tiden være der i oplevelsen, så behøver jeg ikke at have et eller andet forindtaget koncept af, hvad er vores forhold. Og så at pleje det forhold oven i købet. Det mener jeg gør, at det bliver sværere for mig virkelig at være autentisk og bare være 100% til stede med de mennesker. Men selvfølgelig kan man jo godt udefra se det som om, at jeg har et forhold med nogle mennesker af forskellige afskygning, fordi at jeg måske i forhold til nogle mennesker har mere lyst til at opsøge de mennesker for at være sammen med dem eller sådan noget der. Men jeg gider ikke længere at pleje et forhold efter hvordan det hidtil har været. Selvfølgelig har jeg stadig nogle folk, som jeg ikke kalder venner, og nogen, som jeg kalder brødre og søstre, mere end jeg gør med andre mennesker, ikke? Men hele konceptet af forhold er for mig et eller andet sted yderligere faldt fra hinanden, og et eller andet sted også i forhold til, når jeg, eller skal man sige hvis, når jeg skal have en eller anden, jamen det er jo netop det jo et eller andet sted, når jeg skal have en partner igen. Selvfølgelig vil jeg jo hele tiden, så hvis der er en person, jeg virkelig brænder for i det øjeblik, interagere med, og det kan måske også opleves som et forhold, men ikke, ultimativt så tror jeg ikke rigtig på, at der er nogen forhold, som de bliver udlevet nu, og især ikke det der med ejerskabet over et andet menneske, og hun er min, og jeg skal bestemme, hvad hun skal, eller hun skal leve op til en eller anden forventning af, hvad jeg har, og hun tror, hun kan forbyde mig et eller andet, hvad ved jeg, hvad det kunne være, tænke, hvis de ville få tilbudt med en eller anden gut at tage med vedkommende til Nepal, og hvad ved jeg ikke, at så, at min kæreste, hun mener, at det mener hun, at hun kan forbyde mig, eller sådan noget, altså det der, det er jeg helt væk fra. Der er så meget, altså jeg ser mig selv som en social enspænder, du ved, jeg er på min egen vej, du ved, og jeg vil gerne, vejen kan godt, følges, og den kan også godt følges, hvad vi er resten af vores dage, det er jo slet ikke det. Men det er ikke noget, jeg skal leve op til, eller noget, jeg vil kunne sige, love nogle mennesker. Jeg kan ikke love nogen som helst andet, end hvad min energi er lige nu. Og jeg kan godt se, at det for nogle mennesker ikke er særlig sikkert. Men jeg tror i det hele taget ikke på sikkerhed. Altså, hvor mange folk ikke bliver
narret, eller hvad skal man sige, af et ægteskab, fordi de troede altså et eller andet, ikke? Og jeg tror måske der netop, at den form for sikkerhed netop er med til at dræbe en eller anden form for liv i kærligheden, eller hvad skal man sige, eller som man vil kalde det, et forhold. Men jeg ser det, jeg vil gerne bare være sammen med mennesker, der dukker op i min oplevelse, og jeg dukker så derved op i deres oplevelse, og så vil jeg bare være så sandfærdigt mig, som jeg kan sammen med de mennesker, der er. Fordi jeg tror som sagt, at kærlighed og sandhed er en og samme sag. Og jo mere jeg har mulighed for at være sandfærdig og 100% mig, uden at skulle leve op til et eller andet skabelon eller koncept eller forantaget sandhed, desto mere kan jeg give mig selv til oplevelsen, og desto mere kærlighed vil jeg kunne give og modtage. For også jo mere kærlighed, som jeg er i stand til et eller andet sted at give mig selv og til oplevelsen, desto mere kapacitet har jeg for at modtage kærlighed. Og det er jo sådan en proces, der så går sådan der, og derfor så gider jeg slet ikke det der længere med at skulle leve op til nogle forhold, eller sådan noget, eller at pleje nogle forhold. Og jeg synes, det er ret befriende, at jeg ikke længere har det, men der er selvfølgelig en masse mennesker, som jeg virkelig særlig elsker, og som jeg vil gøre en masse for. Men, kan man sige, der er intet, der er heldigt på den måde. Alt er frit, så at sige. Og det synes jeg er ret befriende, den oplevelse, jeg ligesom har tilladt mig selv, fordi jeg har også overfor nogle mennesker, fordi jeg vil undgå konflikter, ikke konfronteret dem med nogle ting, og ikke sagt fra, på baggrund af et eller andet forhold, måske man er bange for at miste, eller et forhold, man skulle pleje, og sådan noget der. Og det har bare været så befriende for mig, at nu, jeg har mig. Og det er det eneste, jeg sådan set har brug for. Og jo mere jeg ligesom bare indser det, og bare kan leve herfra hele tiden, desto mere fornøjeligt er det så også med de mennesker, som jeg så er sammen med. Og det lettere bliver det så også for mig at ligesom at sige fra over for nogle mennesker, og dermed måske sige til over for nogle andre. Så for mig, lidt i forlængelse af min film, jeg optog lige før med hensyn til at altid være autentisk, så gør det her det meget lettere for mig, fordi det der med at have nogle forhold eller nogle forantagede måder at se sig selv, andre mennesker og verden på, er, hvad jeg tror, er noget, der gør det allersværest at være autentisk. Fordi enten det der med, at man bare får mistet forhold, eller måske nogle mennesker, man gerne vil opbygge et forhold over for, nogle mennesker, man gerne vil gøre indtryk på, fordi man tror, man skal bruge de her mennesker til noget. Men hvis det indebærer ikke at være autentisk og opbygge et forhold til mennesker, så altså det svarer jo til at begynde at bygge et hus på et pillerådent fundament. Og livet er bare så simpelt, at det er bare at give sig selv til verden, og så se, hvordan verden den udfolder sig. Så ja, videoen skal egentlig bare handle om det her med, at jeg ikke gider at pleje nogen forhold på den måde. Man kan sige, forhold, der foregår op i hovedet. Forhold, altså, fordi jeg har jo et forhold til de mennesker, som jeg er i oplevelse med, men ikke nogen teori omkring det her. Og man kan sige, at selve et forhold er jo sådan set også det, der skaber en separation, fordi der er et forhold lige pludselig. Altså også når vi forholder os til ting, ikke? Det er der, vi definerer ting, ikke? Altså for eksempel, når det er, at du kigger på en solnedgang, der går ned, det er der, du virkelig kan smelte sammen med solnedgangen, fordi du forholder dig ikke til solnedgangen. Eller ligesom når det er, at vi har sex, eller vi kysser med et menneske, forholder dig ikke til, at du er bare i oplevelse, når du bare... Og det er i højere grad det, som jeg har lyst til at opleve, når det er, at jeg er sammen med mennesker også, du ved. Bare et væren her og nu, 100% autentisk, 100% mig, og 100% tillade andre mennesker at være det samme, så de heller ikke skal leve op til noget forhold, som jeg har, en lille boks, en lille skabelon, som de ligesom skal passe igennem. Bare at være sammen med andre mennesker, og så bare mærke efter, om man så måske dagen efter har lyst til det igen, og dagen efter, og dagen efter, og vågne op ved siden af det samme menneske, og kigge vedkommende i øjnene og tænke, ved du hvad,
Dig vil jeg særlig gerne vågne op ved siden af i morgen igen. Men ikke fordi, at jeg har en teori om, eller en tanke om, eller et konstrukt omkring, hvordan det her forhold skal være. Nej, bare fordi det er pisse fucking dejligt at være sammen med dig, og det føles så godt, at jeg kan være mig, og du kan være dig, og det bare er så, når vi mødes, den kemi, der er. Det er det, som jeg er ude efter, og som jeg føler, at jeg har hjulpet mig selv godt på vej ved at indse nogle forskellige ting henover de seneste par uger. Det har været ret interessant, hvordan mange mennesker i mit liv på en eller anden vis har forstået et eller andet sted at gå deres vej og hjulpet mig med at gå min, som jeg også bunder i, at jeg har indset nogle ting omkring mig selv. Og det har været så befriende, at jeg bare føler, at jeg er på min vej igen. Og jeg... Ja. Det har været rigtig... Det har været fucking nice. Så... Nu skal jeg nok forholde mig til at sige... tak for din tid. Håber du kan bruge det til eller andet. Jeg ved ikke, om jeg håber. Det er så set op til dig. Jeg er glad for, at jeg kunne få lov at lave filmen. Og synes, det er flot af dig, hvis du har holdt ud så længe. Vi ses langs vejen. Ha' det allerbedst. Lige nu. Og ja. Stay authentic. Vær dig. Det er ikke noget at leve op til.